sensommeren gik en række forskere og kunstnere ombord på en bramsejlsskonnert i Københavns Havn. De ville genopleve Grønlandsekspeditionen som videnskabelig og kunstnerisk metode. Over 3 måneder sejlede ishavsskibet aktivt fra hjertet af den danske hovedstad over Island og videre for at udforske den grønlandske østkyst. Sammen med blandt andre geologer, zoologer og andre videnskabsfolk var kunstnere som maleren Per Kirkeby, maleren Tal R, forfatteren Jørgen Riel og arkitekten Bjarke Ingels ombord på togtet. Og togtets formål var altså at lade videnskaben og kunsten udforske de yderste egne af riget i fællesskab, ligesom man gjorde på de historiske Grønlandsekspeditioner for et århundrede siden. Og velkommen til jer to. I er jo 2 af deltagerne på det her store togt. I har ikke været afsted samtidig, men altså på samme store integrationsrejse, kan man sige, mellem videnskaben og kunsten. Du, Per Bak Jensen, du har været med som fotograf, og Minik Rosing, du er geolog. Og du er jo en af initiativtagerne til det her projekt. Hvorfor synes du, at der skulle laves en ekspedition til Grønland i år 2011? Jamen for det første var det sådan en appelsin i turbanen begivenhed, hvor vi fik stillet skib til rådighed, og sammen med maleren Per Kirkeby blev jeg bedt om, at jeg prøver at finde ud af, hvad kunne man stille op med sådan et skib, og hvor skulle vi tage hen, og hvem skulle være med, og det var en fantastisk mulighed. Altså det område, vi tog til, som ligger i Nordøstgrønland, det er sådan et slaraffenland på alle måder. Det er kolossalt flot og spændende og stort set uberørt, men der er også en masse videnskabelige problemer, som man har ligesom krasset i overfladen af, men hvor der stadigvæk er en masse potentiale tilbage. Så det var oplagt at se derhen. Så det er vel grunden. Og skibet, lige præcis det her skib, var jo på en lignende ekspedition i 2008, men der var der kun videnskabsfolk ombord. Den her gang, der var halvdelen af deltagerne altså kunstnere som dig. Formålet har jo været det her med at lade videnskaben og kunsten arbejde sammen. Hvad kan de her 2 arbejdsformer lære af hinanden? Jeg tror vel, at først og fremmest så er videnskab og kunst, det er jo begge 2 discipliner, som søger på at forstå verden og formidle, hvad vi forstår ved den videre til andre. Ikke? Så det tror jeg, at det har været en væsentlig del. Og en anden del, det var jo, at formålet var sådan set ikke, at der skulle være noget formål. Det var ikke sådan, at vi skulle nå en samlet forståelse eller syntese og udgive et eller andet fælles produkt. Hver for sig skulle få det ud af det, man nu kan. Ikke? Så det var mere måske at sige, hvis man giver nogle mennesker, som vil og kan noget, en fantastisk mulighed, så kommer der sikkert et eller andet storslået ud af det. Per Bak Jensen, i de gode gamle dage med de her store forkromede grønlandsekspeditioner, som vi alle sammen har lært om i skolen, der var der jo ganske vist kunstnere med, men det var udelukkende for at dokumentere videnskabsmændenes arbejde. Hvad har din rolle været som kunstner på den her ekspedition? Ja, det spurgte jeg også mig selv om, da jeg kom derop, fordi jeg blev sådan lidt i tvivl om, hvad jeg egentlig skulle gøre derop. Jeg havde planer om, at jeg skulle lave en masse billeder. Det er jo det, jeg ligesom gør. Jeg laver en masse billeder med mit fotografiapparat. Men da jeg kom derop i den her store naturpark, altså midt i et øde, så blev det ensat klart for mig, at måske var det slet ikke så vigtigt ensat at lave kunst. Altså måske var det noget helt andet, man skulle, fordi at ja, det tænkte jeg også på. Og jeg tror ikke rigtig, jeg har fundet ud af, hvad man egentlig det skulle være, men jeg tror, at det er sådan, at jeg fandt ud af nogle forskellige ting ved at være sammen med de her videnskabsmænd, som jeg ikke tror, jeg ville have fundet ud af, hvis jeg havde taget afsted alene. Hvad fandt du ud af, for eksempel? Jeg fandt for eksempel ud af, at det, der optager mig, det er jo at lave kunst. Og jeg troede på et tidspunkt, at kunst det havde noget at gøre med en kunstner, som skabte nogle kunstværker, og derfor så kunne man så ligesom på en eller anden måde have noget, der hed kunst. Men det opgik det op for mig, at i virkeligheden er kunstværkerne kun en slags overflade. I virkeligheden er det livet selv, som på en eller anden måde taler igennem kunsten. Det var det, jeg fandt ud af, da jeg sejlede. Hvordan lyder det her i en videnskabsmands øre? Altså, man kan tage afsted uden helt at vide, hvad det egentlig er, man skal have ud af det og komme derop og skulle skifte hest midt i det hele. Det lyder sådan set meget genkendeligt, synes jeg, fordi at det er jo lige præcis det samme, vi også gør. Vi går ikke ud med ligesom en liste, hvor krydser af, og nu har vi fundet ud af dit og dat. Og begge, både kunsten og videnskaben, søger at komme ned under den her overflade. Altså, vi har en bog foran os med nogle fantastiske landskabsfotografier, men det er sådan set ikke dem, det handler om. Jo. Det er det, der foregår under landskabet. Ikke? Vi forsøger at ligesom finde ud af den mening, der ligger nede under, give landskabet noget mening, noget betydning, og
for videnskaben der er det jo selvfølgelig at forstå, hvor kommer vi fra, hvordan er det hele blevet til, og hvad stiller vi op med os selv. Og det tror jeg er lige præcis det samme spørgsmål, som kunstnerne i virkeligheden også forholder sig til. Og den her bog, den er jo et af de første konkrete resultater, der er kommet ud af togtet. For dit vedkommende, Minik Rosing, som geolog, at skulle indsamle materialer og prøver og alt det her, hvordan har det overhovedet givet mening i forhold til dit arbejde at rende rundt omgivet af sådan en flok, formoder jeg, følsomme typer, kunstnertyper deroppe? Ja, de er ikke så følsomme, som de gerne vil lade jo. Men nej, det er jo rigtig interessant, og det gælder jo netop, at når man er ude og arbejde i sådan et område her, så er det jo at prøve ligesom som sagt, at forstå den her verden, vi lever i. Og der er det jo inspirerende at høre, hvordan andre ser på det. Det er jo ikke sådan, at vi bruger hinandens arbejde direkte, men det er bare det at være sammen med nogen, som også er interesseret i verden og dens måde at fungere på, men har en anden vinkel på det. Det er jo utrolig rart. Og så en anden ting, som man måske kan spørge sig selv, hvad skal man med det her? Er det ikke bare romantik at sejle rundt med det her skib? Det er selvfølgelig også romantisk og alt muligt, men det er også utroligt praktisk for os som forskere at have en base, som flytter os derhen, hvor vi gerne vil arbejde, i stedet for at vi skal fistre rundt. Hvordan er det romantisk egentlig? Jamen, det er da fantastisk. Altså sådan en tremastet skonnert der, som og smukt træ og alting. Altså, det er jo, og vi er alle sammen vokset op med ekspeditionshistorierne og alle de her fantastiske beretninger, ikke? Og så er man selv i et eller andet omfang midt i det. Så der er også noget eventyrdrøm eller noget drengedrøm i det for jer? Ja, selvfølgelig er det, selvfølgelig. Per Bak Jensen, helt konkret, dine billeder er jo faktisk ikke noget at komme med i den her bog, fordi dem har du arbejdet med lige siden du kom hjem. Ja, jeg er sådan lidt langsom i det, og den her bog er en meget hurtig bog, så jeg var simpelthen ikke hurtig nok til ligesom at nå at komme med i bogen. Men hvad fik du konkret ud af din arbejdstid i Grønland? Jeg fik det ud af det, som jeg sagde før, at jeg havde gået rundt og troet et eller andet. Min opfattelse af videnskabsmænd, det var sådan noget med, at det var en slags rationel forståelse af verden, og at kunstnernes opgave var mere en slags irrationel beskrivelse af nogle tilstande, som man ikke rigtig kunne sætte ord på. Men det var det, jeg fandt ud af, da jeg var deroppe, at måske er der ensat ikke nogen forskel på kunstnere og videnskabsmænd. Det kan godt være, at metoden tilsyneladende ser forskellig ud, men i bund og grund, så tror jeg, at vi er ensat vidt det samme. Altså mennesket har jo altid stillet spørgsmål om, hvem er vi, hvor er vi og hvorfor er vi. Og jeg tror, at vi arbejder ensat som en slags, ja, man kan måske sige, at vi arbejder som en slags spejdere, som samfundet har sendt ud for at undersøge området. Og så vender vi tilbage med nogle forskellige slags svar. Og noget af det, du også har vendt tilbage med, det er omkring 10-12 billeder. Ja, er 8. 8 billeder, ja. Som forestiller hvad? Vi kan jo ikke vise dem her i aften, men prøv at beskrive, hvad det er. Det forestiller nogle små tegn. Altså, da jeg kom op på Nordøstgrønland i det her kæmpe store naturreservat, altså det er jo et vildt område, det er jo et øde, så var det næsten som at komme tilbage til verdens begyndelse. Altså, at de der store spørgsmål, de stillede sig jo simpelthen altså, i kø hele vejen ned af, jeg vil lige vil sige gaden, men det var nærmere skibet, ikke? Hvad var det for nogle store spørgsmål? Det var sådan nogle med, hvad er meningen med livet? Døden? Hvad foregår der? Altså, hvorfor er vi ensat? Altså, og det var simpelthen det, at i den grad at være ude i naturen, som fik de her store spørgsmål? Ja, altså når man kommer sådan et sted, altså det er jo sådan, at naturen har vel altid talt til mennesket, naturen har altid talt til mig, og det er selvfølgelig fordi jeg selv er natur, men det der taler til mig er jo, det der taler til mig igennem naturen, det er jo livet selv. Og når man kommer tilbage til sådan et sted, som for eksempel Nordøstgrønland er, hvor der er en helt vild natur, hvor det er for meget, så er det klart, at så bliver der talt med en meget, meget, meget høj, klar stemme. Altså man kan næsten kalde det en slags, at der bliver kaldt på en. Vi ser nogle af billederne fra jeres sejlads her. En af de andre kunstnere, temmelig mange kunstnere, der har været med på den her rejse, det er arkitekten Bjarke Engels. Og lad os lige prøve at høre, hvad han har kunne bruge det her togt til i sit arbejde. Alle arkitekter drømmer om at tegne flyvende hus, eller hus, der kan bevæge sig. Men det er jo det, som et skib er. Det er en kæmpe, stor menneskeskabt bygning, som flyder på havet. Det er sådan et helt lille univers, der faktisk ligger fuldstændig eksponeret og bare venter på, at man sætter sig ind i det. Og der kunne man godt nogle gange ønske, at arkitektur på den måde kommunikerede mere. Altså at arkitekturen delte mere ud af den utrolige viden. Altså det ville også gøre, at folk ville være mere interesseret i arkitektur, hvis den var lige så ærlig og lige så informativ, som sådan et gammelt skib er.
Ja, altså et af de steder, hvor Bjarke Ingels fandt sin største inspiration, det var simpelthen bare ved at betragte skibet. Det var jo noget andet end I to, end de i øvrigt vidt forskellige ting, I to har fået ud af den her oplevelse. Tror jeg overhovedet, man kan sige, at har der været en rød tråd igennem den inspiration, som de forskellige ekspeditionsdeltagere har fået, eller har det bare handlet om at placere en række mennesker i nogle fuldstændig unikke omgivelser, og så se, hvad der vil komme ud af det? Jeg tror mest det sidste, at det her med at få den her mulighed, ikke, det er jo fantastisk, og det er noget, som man ikke kunne drømme om stort set. Ikke? Men så på den anden side, så er det jo også sådan, som også Per prøver at sige, at i bund og grund, så handler det jo om at forstå, hvem vi er, og hvor det hele hører sammen. Og det er jo også det, Bjarke reflekterer over. Ikke? Vi skal kunne forstå, hvordan vores hus virker, for at det siger os noget osv. Så jeg tror da, at det er vel også det med at blive, ligesom få lov at komme ud af dagligdagen og se på verden med friske øjne i et par uger. Ikke? Er det også sådan, du har oplevet det? Ja, jeg tror, at der er en rød tråd. Ja. Jeg tror, at det er sådan, at alle de mennesker, som har været ombord på det her skib, og i det hele taget alle videnskabsmænd og alle kunstnere, nu taler jeg virkelig på manges vegne, vi søger efter tegn. Tegn på, at der er en mening med det, som vi gør. Der er en mening med vores liv, og det er det, jeg tror, vi ligesom har været op og lede efter. Det har jeg i hvert fald været op og lede efter. Lad os lige høre, fordi en af de andre, der har været med, det er jo forfatteren Jørgen Riel, som ikke er, kan man vel godt tillade sig at sige, længere en helt ung herre, men som ikke desto mindre frygtesløst har kastet sig ud i den her ekspedition. Han er 80 år gammel, og lyt engang til, hvad han fik ud af turen. Det strejfede mig, da jeg kom op og så den her tåge. Det er jo noget, der troldebinder en. Det er jo næsten usandsynlig verden, man sejler i. De her grå farver, der går ligesom en uendelighed, man sejler ind i. Det her, det var vel begyndelsen til min verden, til min skrøneverden. Og jeg håber sandelig ikke, det her det er afslutningen. Jeg skulle gerne komme mange flere skrøner. Ja, Jørgen Riel, altså 80 år gammel, og er jo nok en af de mest garvede danske grønlandskendere og farer, som vi har herhjemme i dag. I kredser, det gør flere af de andre jo også netop om det her med at komme næsten til verdens ende og komme ud i det uberørte og kunne udforske det, som vel er, det var du også inde på før, klassisk romantik på en eller anden måde. Men kan I prøve at sætte nogle ord på her til sidst, hvad det præcis er for nogle værdier, som det her uberørte og isolerede har tilført jeres arbejde? Altså, jeg vil sige, lige præcis mit arbejde, det foregår der, fordi geologien er nu engang der, ikke? Men jeg vil da sige, at det, at man oplever den virkelige verden, altså vi er omgivet af alt muligt underligt, skal man sige, fernis hele tiden, og her der har du den virkelige verden, og det er selvfølgelig det hele handler om. Så. Ja, altså at komme til verdens begyndelse, det er jo på en eller anden måde også at komme til sig selv. På en eller anden måde møder man jo sig selv, fordi at jeg tror, at det, jeg kan sige, det er, at jeg mødte mig selv. De her, Minik Rosing og Per Bak Jensen, I skal have tak, fordi I kom. Og bogen, som slet og ret hedder Nordøst-Grønlandsekspeditionen 2011, jeg sidder og kæmper med den her, den er altså netop udkommet i boghandlere landet over. Og det var alt for Kulturen på News for denne gang. Vi er tilbage i morgen kl. 20. Om lidt så kan de altså høre mere om vores breaking-historie, at ifølge Ekstrabladet lækkede Søren Gades spindoktor Jakob Winther dybt fortrolige oplysninger om udsendelse af jægersoldater til Irak. Mere om det lige efter en vejrudsigt.